Velkommen til Jagtjagt. Du kigger nu rundt i vores showroom. Jagtjagt er en internetbutik, men vi har også vores eget showroom. Jagtjagt har specialiseret sig som de eneste i Danmark i vildsvinjagt. Har du spørgsmål, kommentarer eller vil du bare gerne vide mere omkring vildsvinjagten, så er du altid meget velkommen i hverdag fra 8 til 16 og kom her i vores internetbutik. Internetbutik, showroom, det hele er samlet i et, og som du kan se på videoen her, så har vi alt, hvad du skal bruge til din vildsvinjagt. Har vi det ikke lige umiddelbart hjemme, hvilken det er næsten usandsynligt, så skaffer vi det inden for ganske få dage. Du kan ringe til os om mandagen, når vi har det senest hjemme om fredagen. Vi har majs, vi har sliksten, vi har alt inden for lokkemidler, vi har vildkameraer til din foderplads eller til din veksel. Vi har varmesæder, vi har varme tøj, vi har pinewood. Vi har ansigtssakke, altså poser, du kan sidde i og holde dig varm. Vi har altid din trofæbehandling, når du selvfølgelig har haft heldet efter at lytte til vores gode råd. Vi modtager kort, så du kan betale med alskens kort herude. For selvfølgelig hjælper vi dig også gerne af med dine penge, hvis det skulle være, at du havde for mange af dem. Herover har vi alt fra i natkikkerter fra amerikanske Amazite. Og her vil du også kunne komme ud og pillerode rave ved de forskellige natkikkerter. Vi har både natkikkerter, som du sætter direkte på din riffel. Eller hvis du har eksisterende riffel med kikkert, jamen så det, der hedder clip-ons, altså ting, du sætter foran. Vi har også natkikkerter til observation, både termiske og almindelige natkikkerter analog. Kigger vi tilbage her, kan du se, at vi har alt i lokkemiddel. Vi er importør af tyske Atratec, som jo har vundet gentagende test nede i Tyskland. Og vi kan selvfølgelig dokumentere, at det er det bedste, som findes på markedet. Er du sådan også til gadgets, til gaver, så har vi alt i gaver til vildsvinjægeren, der tror, han har alt. Lige fra de her klistermærker, som jo er fuldstændig uundværlige på bilen. Hvem kan leve uden dem? Vi har selvfølgelig også vores til- og frakort til den ægte grisejæger. Selvfølgelig med lyd, så man kan grine lidt over det. Og hvad var det for en type? Ja, det kan man så tænke lidt over. Der er ikke noget i den her butik, som jeg tror, du vil kunne undvære til din grisejagt. Vi håber at se dig her i butikken hverdag mellem 8 og 16. Tak.